Jeg hedder Mikkel, og jeg har 2 børn, en lille hund og en dejlig kæreste. Jeg begyndte at læse HF enkeltfag efter at jeg havde været håndværker. Jeg har haft mit eget murerfirma, uddannet automekaniker. Folk omkring mig, de begyndte at døje med ryg- og knæproblemer, og der vil jeg ikke ende ud, når jeg blev ældre. Jeg vil gerne læse på DTU som stærkstrømsingeniør. Jeg er rigtig glad for matematik og fysik, og jeg føler, at den uddannelse den vil kombinere de to fag, jeg er glad for med hinanden. Det er nogle gode lærere. De er gode til at lære fra sig til folk som mig, der kommer fra arbejdsmarkedet og ind på HF enkeltfag. Altså, jeg er rigtig glad for, at der findes muligheden om HF enkeltfag, så der er mulighed for folk som mig, der kan komme ind og tage en gymnasiel uddannelse og så arbejde mere derudaf frem for bare at fortsætte i håndværkerfaget, fordi man ikke ved, at der er andre muligheder. Jeg synes, det skaber et stort frirum i vores uddannelsessystem.